Godt. Sidste, lige før pausen, der talte vi om alle de her gevinster ved den konventionelle bjælke. Og det kunne godt være lidt svært at regne nedbøjninger på, fordi stivheden afhang jo af, om der var træk i oversiden eller i undersiden. Vi fik en kraftig reduceret nedbøjning. Vi talte lidt om bæreevnerne, men jeg vil sige, nøglen til en del af de her beregninger er i virkeligheden at finde ud af, hvad er indspændingsmomentet over sådan en mellemunderstøtning. Nu har jeg tegnet en bjælke op her. Kører over to spænd, den er understøttet på midten. Ja, moment bæreevne og moment kurver og nedbøjninger for sådan noget, hvordan regner vi det ud? Og det første, jeg vil sige, er, hvis vi nu bare kendte indspændingsmomentet, så var det til at have med at gøre. Fordi hvad vil vi gøre i sådan en situation her? Jamen, hvis vi havde en spænd L1 der, vi havde spænd L2 der, vi havde en stor og jævn fordelt last P1 på der, vi havde en mindre en herude, P2, og jeg så siger, lad os tegne en momentfordeling op af det der. Så tror jeg, I fleste vil sige, hvordan gør vi det? Og sagen er, at det vi gør, vi deler det lige i to bidder. Og den ene bid, den er, at vi siger, vi regner med, at der er et indspændingsmoment her. Og den anden bid, vi tager, det er, at vi kigger på bjælken med et charnier over understøtningen. Der var der en last P2 på. Her er der den større last P1. Fordi det vi har i det her spænd, er den jævnt fordelte last plus et indspændingsmoment over understøtningen. Det er den samlede belastning på det første spænd. På det andet spænd her, jamen der er den samlede belastning. Det er den der jævnt fordelte last plus et indspændingsmoment der. Så hvis vi kigger på de to bjælker, eller de to belastninger på bjælken, der siger, enten den jævnt fordelte last på, og et indspændingsmoment på 0, der svarende til et charnier. Hvis vi lægger det sammen med, hvad vi får ved at sætte et indspændingsmoment på der, så giver de to ting til sammen præcist den belastning og de momenter i den bjælk, som vi vil have der. Og er det der til at regne på? Det er det faktisk. Fordi nu kan vi tage den nederste. Og sige, jamen hvad var der egentlig der? Jo, den ene. Det første stykke der, jamen det er jo sådan set bare derfra og dertil. Det er en simpel understøttet bjælk med en jævn last på. Det er til at finde ud af. Det giver vores parabolske momentfordeling, og på midten, der er momentet en ottendel P1 L1 i anden. Det næste spænd, jamen det er jo sådan set det samme. Simpel understøttet. Begge ender. Max moment er en åndedel. P2 L2 i anden. Så den nederste der var til at finde ud af.
Den øverste. Ja. Hvad kender vi momentet der? Ja, vi kender det altså inde på midten. Fordi der har vi sat et indspændingsmoment på her, MI. Og da det drejer den vej rundt, så er det et negativt moment. Værdi MI. Herude, ved enden, der er momenterne selvfølgelig lige med 0. Okay, hvordan varierer momentet på det der stykke? Hvordan varierer momentet på det der stykke? Ja, hvis vi kigger herover, vi har ingen last på her, på det stykke. Det vil sige, at den forskydende kraft er nødt til at være konstant. Det vil sige, at på det her stykke, derfra og dertil, er momentet nødt til at variere lineært. Konstant forskydende kraft, fordi der ikke er nogen ydre last på, betyder lineært varierende moment. Tilsvarende lineært varierende moment derfra og dertil. Fint. Det kan jeg finde ud af. 0 og minus ME, det er en ret linje. Og der er en ret linje ned der. Så bemærk, vi har taget det statiske system her. Vi har skilt det ad ved at sige, lasterne sætter på en bjælk, hvor der er charnierer alle de der steder, hvor vi havde indspænding. Oven i det, lægger den momentfordeling, vi får fra at have nogle indspændingsmomenter, der hvor der ikke var charnierer i virkeligheden. Vi regner momentfordelingen ud fra hver af dem, og så lægger vi det sammen. Superposition. For MI? Nej, ikke nu. Den tager vi lidt senere. Det er lidt ligesom når jeg snakker om, at den plastiske tryktones højde er Y. Vi finder ud af lidt senere, hvad vi kan vælge MI til. Og vi finder også ud af, hvad der vil være intelligent at vælge MI til. Skal jeg tegne den der op? Jamen så er det forholdsvis simpelt. Jeg ved, at her ind over understøtning, der var den MI fra den ene, og den var 0 fra den anden. Det bliver minus MI. Og hvis det kun havde været det, så havde jeg haft sådan en lineær variation. Nu skal jeg lægge de der to parabolske fordelinger oveni. Og så får jeg sådan en variation, som på midten der går stykket en ottendel P2L2 i anden ned. Tilsvarende for den anden, der går vi over et stykke ned, der hedder en ottendel P1L1 i anden. Nu skal jeg sådan set tjekke, hvis vi taler om bagevner. Jeg skal tjekke, at MI er mindre end det negative brudmoment. Jeg skal tjekke, at Mmax, det maksimale herude, er mindre end det positive brudmoment. Og Mmax ligger ikke lige midt i spillet, fordi den der kurve hælde, den ligger lidt ude til siden. Men hvis det er sådan nogenlunde jævn belastning, og spænden er nogenlunde samme størrelse, så har vi lov bare at tage det i midten. Og sige, at max her, den er cirka lige med værdien på midten, en åndedel P2, L2 i anden, og så skal vi lige trække den der bid fra. Hvis der var minus MI der, og der var 0 der, så er den værdien lige midt imellem det her stykke. Det var MI halve. Og vi kunne lige sætte total her, fordi det var i spænd 2. Vi ville få det samme i spænd 1. Det vi ville forlange var, at MI skulle være mindre end MU. Mærke, altså momentbæreevnen ved negativ moment ved træk i oversiden,
og M max 2 skulle være mindre end brudmomentet for positiv bøjning, MU, det vil trække i undersiden, tilsvarende for M max af 1 mindre end MU. Vi kender ikke MI. Så kan vi sige, hvordan finder vi MI? Men lad os lige klikke hjem det her eksempel. Det, der stod på overheadet, det er et andet eksempel af samme kaliber, som det, jeg har regnet på tavlen. MI og M max. Jamen, sandheden er, ligesom da vi talte om hældningen på trykstrængeren, så kan I vælge MI. I kan vælge MI frit, så længe at MI er... Så længe MI er mindre end lige med brudmomentet, og så længe M-maxerne er under brudmomenterne, så er et hvilket som helst valg korrekt og lovligt, bare MI divideret med M-max holder sig over en tredjedel og under to. Så kan vi vælge dem frit. Så vil jeg sige, hvorfor det? Jamen det er fordi, at det virkelig er hvilket som helst valg, det her interval vil være på den sikre side. Naturen er ret god til at finde det absolut optimale, men I har altså lov at vælge noget andet. Det er på den sikre side. Vi har lidt forskel mellem, hvad vi siger i Eurocode 2. De siger, at det der forhold skal være over en halv. Vi siger, at det er, i Danmark er det nok bare det over en tredjedel. Små forskelle, men disse forskelle vil eksistere fra land til land. Nu lovede jeg at sige noget om, hvad jeg synes, der ville være intelligent, hvis I regner på et tværsnit. Hvis vi nu tager vores tværsnit, som vi har kigget på så mange gange før, to stænger i oversiden og tre stænger i undersiden. Samme diameter. Groft sagt, så er momentbæreevnen MU, den er jo lige med trækarmeringens areal gange FY, det gange D minus en halv Y. Hvor vi godt ved, at y, det plejer at være ret lille. Det vil sige, her er MU mærke divideret med MU sådan nogenlunde lige med to tredjedele. Fordi MU mærke, de bruger de der to i træk, MU bruger de der tre i træk. Man kan finde et finere, et mere korrekt forhold ved at regne, rent faktisk regne brudmomenterne ud. Det, der nu giver mening, er, I gør en af to ting her. Og den ene, det er simpelthen at sige, MI, nogenlunde lige med MU-mærke. Vælg MI. Hvis vi taler om eftervis bæven, start med at gætte på en MI. Start med at gætte på en MI, der ligger meget tæt op af brudbæven. Fordi så kan I regne. Tænk noget, og I kan nemt finde M max. Og så tjekker I lige forholdet mellem MI og M max. Hvis forholdet er for stort, så reducerer I MI for den givne belastning. Til det passer.
Og ved at have fundet MI, så kan I regne altså M max ud, og så tjekker I, om den er mindre end MU. Fordi den skal være mindre end MU, for at bæren er opfyldt. Det var den ene mulighed. Den anden mulighed, som er lidt mere kompliceret. Det er at sige, MI divideret med M max, sætter vi lige med forholdet mellem momentbæreevnen, den negative momentbæreevnen, altså ved træk i oversiden, og momentbæreevnen ved træk i undersiden. Det er sådan set vældig godt til, når I skal finde ud af, præcis hvad belastning kan vi lægge på bjælken, før den bryder sammen. Fordi den bryder sig sammen, når vi har udnyttet både MI fuldt ud og M max fuldt ud. Hvis kun spørgsmålet er eftervist bagevnen, så er det ofte meget nemmere bare at gætte på MI. Og hvorfor siger jeg det? Jo, fordi hvis vi gætter på MI, så er det exceptionelt straightforward at finde det maksimale moment. Gætter vi på forholdet der, så er det sådan lidt mere tricky at gå ind her og sige, det her tager lige med MU, hvad MI og P svarer det til. Men altså, man kan gøre det ene eller det andet. Det springende her er i virkeligheden. Det forståelsesmæssigt springende her er, vi kan i høj grad vælge MI frit, når vi efterviser bæreevnen. Kigger vi på nedbøjningerne, jamen så bør vi bruge MI, det vil sige max lige med det her forhold. Ja. Det var eksemplet. Lad os prøve lige at hoppe lidt videre. Sige, er der andet, vi lige skal huske? Ja, vi skal selvfølgelig huske det sædvanlige. Ja, vi har også hørt det med forskydningen. Vi får træk i trækarmingen fra momentet, men har vi bøjler i, så får vi altså nogle skrå trykstrikker ned her, der giver anledning til træk, ekstra træk i trækarmingen. Og det vil sige, det moment, vi skal kunne tage her i koordinaten x, er altså momentet af x plus et bidrag fra forskydningskraften, der afhænger af kotangens theta. Det var det, vi tykkede rundt på med forskydningen og vridningen. De ting gælder selvfølgelig også ved kontinuerlige bjælker. Og sådan som det står der, det er man meget velkommen til at regne med. Det er teoretisk pinligt korrekt. Eurocode 2 har dog valgt at sige, I må godt ignore, I må godt forenkle det, så I bare siger, at det moment, vi skal regne med ude i koordinaten x, det svarer til i virkeligheden det moment, vi havde et stykke længere ude. Det der er pinligt korrekt, det er fuldt berettiget til at bruge. Det der tillader Eurocode 2 og lærebogen, at I også bruger. Det er lidt af en forenkling. Det er sjældent, det her volder problemer, fordi der, hvor vi havde problemerne i den langsgående armering, det var typisk der ude for enden af bjælken, hvor vi havde et forankringsproblem. Det kan vi selvfølgelig stadigvæk have med en kontinuerlig bjælke, men der, men ind over midten, der vil vi typisk ikke have noget forankringsproblem, fordi armeringen kan bare fortsætte så langt ud til siden, som vi har lyst til. Godt. Er der så mere, vi kan komplicere den her med? Jo. Der var jo heldigvis en, der var oppe og spørge mig om noget i pausen. Det var altid rart, fordi han sagde, ja, vi har så tre stænger liggende i bunden her, men kunne vi ikke undvære nogle af stængerne i bunden, og så lægge dem op i toppen herinde på midten, fordi det er der, vi har brug for det. Sådan set ikke et dårligt spørgsmål. Vi plejede at gøre den slags. Man gør det stadigvæk i lande, hvor armering er dyr og timeløn billig. Fordi
Den billigste, arbejdsmæssigt billigste måde at lægge armering i en bjælk på, er samarmering hele vejen hen. Det er klart, at hvis man lægger samarmering i bunden hele vejen hen, så får man brugt lidt meget mere armering her, end man lige har brug for, og det kunne da godt være, at det var en god idé at lægge det op i toppen, hen over midten, hvor man havde brug for det. Man vil få en bedre udnyttelse af stålet. Man vil komme til at betale flere penge for arbejdet, for arbejdslønnen. Og så er det klart, er vi et sted, hvor arbejdslønnen er dyr, så er det en dårlig idé. Er vi et sted, hvor arbejdslønnen er billig, så er det en god idé. Og det er der, hvor man så kan komme ud for at overveje at lave sådan nogle optegninger her. Fordi bemærk, hvad vi har gjort her. Vi har lagt en undersidearmering hele vejen igennem. Herinde, i en del af spændet, der har vi lagt noget ekstra undersidearmering i. Fordi det gør, at vi har et positivt brudmoment her. Men vi har et større et herude, hvor vi har lagt noget mere armering i. Kigger vi på momentet i oversiden, jamen vi har lagt en armering i hele vejen hen, som gør i oversiden, som gør, at vi får et negativt brudmålingskapacitet her. Så hen over understøtningen, der har vi valgt at lægge noget mere armering i, det lapper hen over hinanden, så vi har en større kapacitet der. Når vi så giver os til at regne på momentkurverne, og vi for eksempel får en belastning for at lagt den her op, jamen så skal den bare holde sig inden for det her skraveret omrids. Nu ser I, der er noget på skrå her. Det stykke, hvor vi går på skrå der, det var det med forankringslængden. Den her type tegninger er noget, som man ser meget af i ældre beregninger. I jeres tilfælde kommer I ud for det her i en projekteringssituation, så har I formentlig et computerprogram til at regne tingene ud på, eller også har I selv stillet noget op. Og så tjekker I virkelig bare herude, og I tjekker her, og I tjekker der. I tjekker, som I har lært. Og tjek det, når vi har en blanding af moment og forskydning på. Så er det ikke mere kompliceret. Det er stiplet her. Det er den der forskydning på en halv sæt kotangens theta, som EuroCurve 2 siger, man kan bruge for at tage højde for den vandrette komposent af en skrå trykstrænger. Der er det her grafisk altså en mulighed. Grunden til, at der er to kurver der, det er forskellige lastkombinationer. Hvor tæt kommer man ud i det her? Jamen altså, hvis man vil begynde at variere voldsomt på armeringsmængderne, så kommer man formelt set ud i det her. Men man kan sige, at hvis denne her afskæring er et problem, jamen så kører man bare armeringsstængerne længere ud. De eneste steder, hvor afskæringen kan blive et problem, det kan være ude ved enderne, fordi hvis vi kun har 15 cm plads til at lægge bjælken af på, jamen så er der kun 15 cm forankringslængde der, medmindre vi kører armeringen ind og rundt som en bøjle. Ja, et spørgsmål? Fantastisk. Dagens opgave er B1108, og nu er den kun lidt over to, og I får hjælp kl. 3. Og det kunne lyde som om, det var meget slemt. Men første spørgsmål og andet spørgsmål er bøjningskapaciteter. Tredje spørgsmål. Der vil vi godt lige have, at I prøver at finde ud af, hvad reaktioner har vi der. Og der er det, I skal begynde at eftervise bæreevnen. Fjerde spørgsmål, det er nedbøjning af en simpel understøttet bjælk. Det var noget, vi havde i anden uge. Og I kan sige sådan, så ved I det jo. I har jo haft det. Hvis jeres korttidsudkommelse er ligesom min, så gør det ikke noget lige at få den genopfrisket. Og sidste spørgsmål, der tager vi højde for indspændingen, når vi regner nedbøjningen ud. Så det her er meget tyk nordlig noget. Momentbæren, lidt statik og en del nedbøjninger. Og det er fair nok, fordi primær grund til, at vi laver kontinuerlige bjælker,
er for at reducere nedbøjningerne. Ja, nogle spørgsmål? Fantastisk, hvor er I dygtige. Vi ses i løbet af eftermiddagen.